What's up alle sammen? Vi vil lave det der Adventure Park 2. Og vi har tænkt os at i stedet for at gå den ene vej, så gå den anden vej i dag. Fordi sidste gang, der gik vi den der vej. Altså ned af den der vej. Og i dag tager vi den anden vej. Vil vi gå ned af den her vej. Og jeg tror bare, vi vil køre derned af, og så filmer, når vi finder noget nyt. Som vi ses. Nu har vi fundet sådan en bro. Ja. En lille havn, og vi vil prøve at komme over til det der vandfald, der ser meget hyggeligt ud. Vi har rent faktisk været over ved vandfaldet før. Vi har bare ikke prøvet at gå over den her bro. Og hernede vil vi Udforske. ja. Og så bagefter så filmer vi også lige hurtigt dernede. Det kommer I ikke til at se, fordi I nok ikke gider at se os køre hele vejen derhen. Og så vil vi begynde at udforske. Men vi ses over ved vandfaldet. Ja. Ja. Nu er vi ved det her vandfald. Der er masser, og broen ligger derovre. Der er Philip, og her er jeg. Så har vi sådan en lille hyggelig havn, der er også en bro derovre. Og ja, så er der sådan en lille anden ting derovre. Den tror jeg, vi kommer til at filme i part 3, hvis vi laver sådan en. Og Philip han filmer også, men jeg ved ikke. Men det er sådan en meget sejt lille vandfald. Vi har været her med Coach Spider K og Flame Gamer, hvis I kender dem. Jeg tror, jeg kommer til at skrive deres YouTube-kanaler nede i description. Eller beskrivelse. Men vi vil gå videre nu til overbroen. Og så filmer vi, når vi finder noget over broen. Nu har vi fundet den her ret blærede badebro. Kommer du, Philip? Ja. Han står deroppe og tager billeder. Og den er rent faktisk ret sej. Sådan. Jeg kan godt lide den her badebro. Den er fed. Så vi går videre. Ses. Nu har vi fundet den her havn. Den er ret fed. Store både i og sådan noget. Den er ok sej. Der ligger nogle hus deroppe, og det er en lang vej. Vi er på løbehjul, og man kan ikke se det, men det er virkelig, virkelig godt at køre på det her. Ja. Som, altså, vi vil prøve at komme derhen imod. Derhen ved den der lille restaurant. Men jeg prøver lige at stoppe, så jeg bedre kan se det. Lige derovre, bag den der lille båd. Men vi kører lige derovre. Nej, vent lidt. Imens så sætter vi videoen på pause. Hvis når I ser os igen, er vi nok derovre. Ellers så har vi ikke kunnet finde ud af at komme derhen. Men ses derovre, eller ses et andet sted. Nu har vi fundet den her militærbåd-agtige. Den skulle I også se. Fordi at vi viser jer, hvad der er spændende. Fordi ja, vi viser jo ikke ting, der er kedelige. Men
må vi lige vise jer den her. Så. Vi indså, at der rent faktisk var rigtig langt hen til det der hus, så vi droppede det. Men vi har fundet det her andet meget seje sted, som også ligger et sted, vi ikke har set før. I Hellerup. Og ja, vi bor i Hellerup. Men det var meget sejt, og jeg tror egentlig ikke, vi kommer til at vise mere i den her video. Vi har taget nogle billeder rundt omkring andre steder, hvor vi ikke helt gad at filme. Fordi det var ikke spændende nok til, vi gad at vise det. Men jeg tror, I får lov til, I får lov til at se dem sidst i videoen. Men jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg er ikke 100 på, om vi kommer til at lave et Adventure Part 3. Men vi kan se, om det lykkes. Ses!